Jørgen er utrættelig i sin kamp for hæder og ære og har taget sagen i egen hånd. Og nu er turen kommet til Kims produkter. Jørgen, hvad er det nu gang i? Jamen, det er jo alles kamp mod alle i det her samfund. Man får ikke noget ud af at holde sig tilbage. Derfor har jeg sat mit navn på de nye superchips. Wow. Jamen, man bliver helt rørt, ikke? Køb de nye supergode superchips med alle favoritsmagene. De er rørende gode, og du støtter samtidig Jørgens retfærdige kamp for berømmelse. Se mere på kaldetjørgen.dk.